Det var 3 dage fyldt med gadgets og ny elektronik her i Bella Center. 3 dage, hvor der virkelig var et inferno af gode nyheder. Og jeg håber, I har nydt det. Der er ingen tvivl om, vi håber i den grad på at komme tilbage igen næste år, så der er rigtig meget at glæde sig til 2013. Så vi ses næste år til Beat 2013.